Barslund A/S er et entreprenørfirma, der primært bygger motorveje, veje og anlæg for store offentlige og private kunder. I 2014 omsatte Barslund for ca. 1,5 milliarder danske kroner, og det er et af de førende entreprenørfirmaer i Danmark, og har kun 4 rigtige konkurrenter, blandt andet NCC, Årslev og MTH. Barslund er et firma, der arbejder overalt i Danmark og i Sydsverige, og de har hovedkontor i Kvistgård i Nordsjælland. De har også et søsterfirma, som hedder Spotland A/S, hvor der primært arbejder landmålere. Barslund er også medejer af et mindre firma kaldet Sølner A/S. Barslund tilbyder mange forskellige jobmuligheder, og i 2014 havde Barslund omkring 450 medarbejdere. Barslunds jobmuligheder dækker over mange forskellige fagområder inden for byggeri. Der arbejder både faglærte, akademikere og ufaglærte. Vi har mødt Christian på 18 år. Han har valgt at tage ungdomsuddannelsen i UX, hvor han vil være anlægsstruktør. Jeg var i starten med at være tømrer. Og igen, det er så det der valg, som I også skal tage. Hvad fanden er det, man vil, ikke? Ja. Og jeg har også snakket om, at jeg bliver brandmand og alle mulige ting, så det er lige der virkelig en pus, man kommer med. Så det, der faktisk ændrede mit valg, det var faktisk mit fritidsjob, det jeg lavede til normalt, og det jeg kom til at lave. Og så er det der tanke om, hvor kan man få arbejde hen. Som tømrer, der kan de godt nogle gange have svært ved at finde et arbejde. Hvorimod at sådan et stort firma som Barslund, som han også sagde, de folk tager imod en masse unge iblandt, ikke? Så det var faktisk derfor, jeg valgte det. Det var fordi, jeg vidste, at jeg kunne få en læreplads og komme videre derfra, ikke? Jeg valgte så UX, fordi jeg vidste, at de måske kunne give mig nogle lidt bredere viden på matematik og engelsk og måske omkring anlægsstruktør, ikke? Ja. Selvfølgelig kunne der være ifølge min formand, så er det valg, jeg har taget, ikke sådan rimelig relevant forhold til det arbejde, jeg laver. Fordi skolerne er en smule bagud med det, vi laver på motorvejen. Hvorimod på skolen, der laver vi huskloakker, og herude laver vi selvfølgelig ikke huskloakker, der laver vi lidt større, en bredere form på det, ikke? Så de er en smule bagud, men jeg synes, jeg har valgt det rigtigt. Det var igen, fordi at, jeg havde muligheden for det. Jeg kendte ham, min formand der, privat. Og så kunne han så skaffe mig ind. Også fordi jeg var den første EUX-elev i Barslund. Så det var sådan lidt en undersøgelse for, om der var andre muligheder også, fordi han siger Thomas, at de vil være 10% bedre end alle andre. Så der er ligesom lidt konkurrence i det, ikke? At vi skal finde de bedste elever, og ja, det er lidt svært, synes jeg. Jeg tror i starten, der skal jeg faktisk bare være færdig med mit uddannelse nu her, og blive student, og komme det mål. Og så vil jeg prøve at se, om jeg skal være bygningskonstruktør. Og hvis det går fremad, så måske læse videre som ingeniør. Og det er ikke fordi ingeniør interesserer mig så vanvittigt meget, men jeg tror lidt, lidt den der udfordring, der nu er, som jeg går efter. Ja. Også for at have det. Det er sådan lidt for at have den der, kan man sige, erfaring inden for det der, blandet sammen med det hele, ikke? Jeg går efter. Så jeg ved det faktisk ikke, hvad jeg vil. Det bliver nok mest, lige nu bliver det faktisk kun anlægsstruktør, og så holder jeg mig til det. Ja. For at blive anlægsstruktør kan man enten tage en helt almindelig erhvervsuddannelse, eller man kan tage en EUX-uddannelse, som også det Christian har gjort. På EUX'en har man muligheden for at kombinere en gymnasial uddannelse med en erhvervsuddannelse. Man har fag på HF-niveau, og på erhvervsdelen har man både praktik og den fulde skoleundervisning, så man går ikke glip af noget for den almindelige erhvervsuddannelse. For at komme ind på uddannelsen skal man have en 9. eller 10. klasses afgangseksamen med mindst 02 i dansk og matematik. Selve uddannelsen varer 3 år og 8 måneder, og efter 1 år og 9 måneder bliver man kloakrørlægger. På uddannelsen lærer man blandt andet at lave fortov, betonbelægninger og kloakeringer, som det en anlægsstruktør skal kunne.